Men inden at jeg lige præsenterer dem nærmere, så skal jeg lige komme med en introspeak om, hvad det egentlig går ud på. Altså, hvis du som deltager her tror på, at der kan ske en udveksling af energi og informationer mellem en hest og et menneske, international Grand Prix rytter og landsholdsrytter for Norge. Så, kære venner, hjertelig velkommen til i dag. Der er nogle af de fordomme, jeg desværre hører. Jeg håber at mane nogle af dem i jorden sammen med de fire legekammerater, jeg har fået i dag. For hvis der er én ting, som jeg blev rigtig glad for, da jeg ringede de her fire rytter op, jeg håndplukkede, så var det... Jeg uddannede ham til Grand Prix der som 9-10 år. Og redde faktisk et par år, det var en rigtig som du sagde, som tidligere OL-rytter, og som, så ved man godt, hvad der skal til. Og jeg synes, det var lidt for svært for ham. Jeg kunne godt have fortsat at klemme på det i min stil, så derfor så gav vi ham til en junior-rytter. Hvad det er, han sender til mig. Og den information, Michaela, den giver jo netop dig. Sådan så, at du er godt stillet forhåbentlig til at vide, hvad er det, du skal op på lige om lidt. Når ikke jeg siger noget, så er det ikke fordi, jeg falder i søvn, så er det fordi, jeg lige skal være fuldstændig sikker, før jeg kommunikerer det ud. Og Frank Kong, han er 14 år, er det rigtigt? Jeg har lavet 6 hestepersonligheder, og dem har jeg skrevet en bog, og dem kan I også købe om bag i trappen bagefter, hvis I har lyst til det. Og de 6 hestepersonligheder viser jeg ham og beder ham om at lægge sig i en af de kategorier. Og jeg peger på 2, og det er ikke den store overraskelse for mig. Den ene det er sensitiv, og den anden det er prins. Der er lidt snært med legebarnet også, og jeg skal nok beskrive, hvorfor han lægger sig i den pære. Han har brug for meget. Han er fysisk sensitiv også. En ting er, at han er mentalt sensitiv, men også fysisk sensitiv. Det betyder, at han jo hurtigt reagerer med hjælp, Michaela. Meget lidt hjælp, og så vil han tolke det som et signal. Hvilket gør det rigtig vigtigt, at du er opmærksom på at have så lidt spændinger i din egen krop som muligt. Kan du kende det, Per? Når det er, at du skal op bare med. Det vil sige, at det er vigtigt, at du... Især med, han bryder sig ikke om at blive klemt på siderne, så det er rigtig vigtigt, at du selvfølgelig støtter ham, men ham her skal ikke støttes for meget, så du slapper godt af i lårene. Og pisken er han ikke sådan synderlig, mærker jeg ikke sådan overhysteri omkring, så det er fint nok at vide. Se det overførsel, der er stor forskel på at sige, kom nu til, kom nu. Og det er den følelse, du skal have med dig ind i træningen med, Michaela. Giver det mening? Per, du må gerne kommentere på det her. Nå, men det er helt 100% rigtigt. Altså, man kan ikke sidde og klemme på ham, men man skal alligevel være om ved underskænken. Altså, det skal være ligesom stabil, stille og rolig. Og det er jo egentlig, hvad du siger. Alright, super. Så det er en god brugvej. Altså, konstant, ikke noget med noget. Sådan det var bare, ja, sådan der fremad. Derfor kan han alligevel, præcis som du siger, reagere følsomt, og det er der, man ligesom skal sige, jamen, nu er jeg her. Stille og roligt, men jeg er her. Og så kommer det altid til ro. Mennesker kan være født højrehåndet, eller vi kan være født venstrehåndet. Vi har en god side, vi har en dårlig side. Så ser jeg også, at hesten de reagerer. Og det, som jeg er super glad for at se, det er, at han er forholdsvis ligeudstillet i dag. Men den info, jeg får fra ham, er oprindeligt set, var han født venstrehåndet. Og når man som hest er født venstrehåndet, betyder det egentlig, at man vil bue som et omvendt C. Så jeg sidder ved tribunen, så vil man bue som et omvendt C. Men han viser mig dog, at jeg præsterede ligeudstillet ham overordnet. Men det, der sker, når man er født venstrehåndet, hvis I kan se, kan I godt se min krop? Er det hjertet mig? Ja. Det er, at man kan jo få en tendens til at smide venstre skulder en smule, ikke? Man kan godt få følelsen af, okay, hvad det er, hesten mærker. Så Michaela, hvis du lige kommer med mig. Og Per, du må meget gerne blive ved, så vil jeg bede dig om at kaste dig ned på alle fire. Og hvad min hest? Det er vildt at få sådan en finske OL-rytter til. Per. Du må ikke bukke mig af, Michaela, vel?
Godt, Michaela, det håber jeg, at vi vinder. Du skal være opmærksom på, at han vil støtte sådan. Ikke? Han skal støtte sådan. Det næste er ligesom, at du snyder, mens du går lidt ned i albuen, sådan her, der var lidt overdrevet set, for at blive blandet. For at holde balancen, så må man tage højre hånd lidt frem, sådan der, og så må man gøre sådan over. Kan I se Michaelas stilling nu? Ja. Og det, der så sker, det er, at så må man også nu, altså piller jeg lidt på numsen, Michaela, ikke? Så må man også skyde højre op og lidt ud. Sådan. Boom. Det der, det er det, du stopper ud på nu lidt. Per, vil du kommentere på det her? Okay. Ja, rolig fremme. Det er okay, Michaela, kom bare op. Det er okay. Du må gerne komme op. Per, vil du kommentere på det? Det stemmer hele vejen igennem med, at vi oplevede ham som meget skæv, altså i den her venstre. Skævt. Ja, præcis. Alright. Jeg mærker lige, om der er andet, jeg skal vide, eller vi skal vide om ham. Er det korrekt, par? Uha. Ja. Han kan godt få en tendens til, selvom hvor mærkeligt det lyder. Men kender I ikke det, når man kan blive så spændt, så man egentlig låser sig selv? Altså låser sig selv? Kender I det? Ja. Ja, der bliver nikket. Det er den følelse, jeg får. Har jeg selvfølgelig lovet Elve Gitte og Per at behandle de her heste ude i de internationale stalle i morgen. Så der får jeg også løsnet noget af det op. Men det, du skal vide, Michaela, om ham er, hvor meget at han gerne vil tilbage på bagparten, og når han så, altså, han viser mig egentlig som en gyngehest. Det vil sige, at han gør... Det er specielt ikke galoppen. Og vær ikke bange, når det sker, så er det bare, at når han gør sådan, åbner du skødet, trækker vejret godt, og ved, det er en spænding, han mærkede, så fører du ham frem igen. Kan du kende det, Per? Mm. Og specielt med nu, hvor juniorrytteren har reddet ham, hun afgudede ham, og var så næsten... Altså, satte sig næsten i det underleje i forhold til ham. Udbart, det er de informationer. Føler du dig klædt godt nok på, Michaela, til det her? Eller er der noget, du gerne vil vide mere? Jeg synes, det er fint for mig. Ja. Per, hvad tænker du? Vi har ikke kendt hinanden. Vi har ikke mødt hinanden før. Hvad tænker du om det der med, hun talte med min hest? Jeg talte med din hest? Jamen, jeg synes jo, at det er hæftigt, at det, som jeg oplever... med den hest, jeg har kendt i 6-7 år, at det prikker bare lige ind. Altså, du beskriver det måske på en anden måde, men det er det, jeg oplever. Og så er der nogen, hvor du præcis beskriver det, som det er også. Dejligt. Så det kan lade sig gøre. Og det er jo energi. Jeg optager jo, og som sagt, det er billedoverførsel, følelsesoverførsel og tankeoverførsel, som sammen skaber, jeg vil sige, hun siger, Birgitte, hun siger jo ikke noget, men hun sender noget til mig, og så bliver jeg 12 for hende. Ja. Alright. Jeg mærker stadigvæk en dronning, og det vil sige, det er jo... usikker på sig selv. Og det skal hun selvfølgelig, jeg skal nok i tale se det, bla bla bla, hvad skal hun have hjælp til, og sådan nogle ting. Men jeg mærker, at hun har mistet lidt af sin selvtillid, på den måde, at hun har brug for, at du hele tiden roser hende, klap hende, fortæl hende, den er god nok. Ja. Ja. Men sådan, det bliver jo lidt, når man laver om på noget. Det ved man jo også med sig selv. Hvis man laver om på et træningssystem, så kan man også blive lidt usikker. Og det giver jo også mening, at hun måske synes, det er meget anderledes, end hvad det før har været. Så det er simpelthen selve træningen, du har lavet helt om, eller Birgitte? Ja. Okay. Så det er øvelserne, du... Ja, siden sidst der vi har skiftet underviser, og der er sket lidt ting. Det kan godt være, at hun føler sig mere usikker, men dommeren er meget mere glad for det. Okay, men det er jo fint info til Bo og få at vide, kom så, den er god nok. Ja. Så selvom hun ligner sådan en stor dame, jamen så vil du have en fjer mellem hænderne i dag, Bo.
Altså ja, selvfølgelig er hun stærk, men det er med en fjer mellem hænderne. Og modsat Michaela, hvor at jeg lige sagde til hende, du må ikke klemme for hårdt om siderne, der mærker jeg, her der skal hun støttes fysisk. Det vil sige, at du må gerne bruge indersjænklerne, eller hvad man kalder det, til at fortælle hende, give hende rammen for, hvad er det, hun har brug for. Og på den måde kan man sige netop, hvor forskellige heste er. Jeg synes, det er så interessant, at de er så forskellige. Fordi vi står med en dreng derovre, som slet ikke magter det. Og så har vi, eller man skal i hvert fald være meget påpasselig med, hvor meget man støtter ham. Og så står vi med dronningen her, som hun kan tage det. Altså hun kan tage, at du tager ved hende, holder hende. For på den måde føler hun sig mere sikker i det. Man skal måske tale et tydeligere sprog til hende, okay, end man skulle med ham den anden. Giver det mening? Ja, man kan i hvert fald sige, at hun kan ikke lide, hvis hun føler, at hun er væk. Altså, at man er væk med benene, og så kommer med dem igen. Det kan hun ikke så godt lide. Nemlig. Så hun har brug for støtten, og det er jo godt at vide. Men hvis det er, altså, selvom man er der, så skal man ikke være sådan, man skal ikke være hård. Nej. Det er slet ikke det, vi er ude i. Det kan hun ikke lide. Det tror jeg slet ikke, Bo. Det ved jeg godt. Det er ikke det, Bo, du gør. Skal bare holde ind i hånden, ikke? Ja. Det er anderledes. Han virker sød. Jeg fortæller hende, at I får lov til at lade hinanden at kende i 10 minutter derude, lige om lidt. Og hun siger, at det gør ikke noget. Jeg mærker ham allerede. Og det synes jeg er sødt. Og det er jo faktisk, fordi vi står sammen, så mærker heste jo alt. Hun mærker selvfølgelig også jer, der sidder deroppe. Men nu er det også, det handler om. Yes. Og så sender... der er ikke det, jeg ikke vil gøre for jer. Der er ikke det, jeg ikke vil gøre for dig, Bo. Det er en direkte samtale til dig. Jeg skal nok gøre det ordentligt, bare roligt. Jeg ved godt, at jeg skal på arbejde nu. Så på den måde vil hun gerne performe for dig, sammen med dig. Du må godt sige noget, Birgitte. Jamen, det er da hyggeligt. Man er jo altid lidt spændt på, når man skal overlade sin hest til en anden. Der er jo ingen anden, der har reddet på den i 5 år. Spændende. Der er ikke nogen, der har reddet på hende i 5 år? Ikke ud over mig, nej. Og jeg skulle lige til at sige, forhåbentlig har den da været reddet de sidste 5 år. Så skal vi da til noget ungehestetest igen. Så er det helt forfra. Ja. Jeg har alt fornemmelse af, at det vil gå godt. Og I lader jo også hinanden at kende lige om lidt, ikke Bo? Yes. Jo, jeg glæder mig til det. Ja. Nå, jeg prøver lige at stille. Har vi nu en Henny, taler med til Henja, som er højre stillet. Det betyder, at hun er højrehåndet. Og det betyder, at alt til højre, eller hvor hun stilles til højre, vil hun selvfølgelig have nemmest ved. Og det, jeg lige skal mærke efter, det er, hvordan kompenserer hun, og hvordan vil hun agere i sin højrehåndethed i det hyggelige 5-minutters program, Bo og hende, de skal ud i. Hun viser mig, at hun er meget høj ved skuldrene, og det betyder, at hun tager vægten meget tilbage på bagparten. Det kan godt være, fordi at I er i gang med at træne hende til at sætte sig mere på bagparten, men hun viser i hvert fald den tendens til, at hun gør sådan der. Jeg skal nok få Bo ned, så han kan mærke det, og så drejer hun sig højre stillet. Super flot, at hun ikke smider venstre skulder. Til gengæld trækker hun højre.